De tør. Se de store næsehorn der, hva'? Jamen mor, det der... de der dyr, det er nok de dyr, som der godt tør at komme tæt på. Ikke? Jo. Okay. Fordi de tror nok, Arthur, se derovre, der er giraf. Måske det er tæt på dyr, der lever her. Ja. Men hvornår bliver de så fodret? Men jeg har jo ikke Sara og hvad er det hele nu? Nå, skal vi kalde lidt bedre? Der kan der bare lige køre rundt den der. Kan jeg have til zebra? Ja, se, der er også zebra herhen. Kommer der zebra? Det er længe siden, jeg har set zebra. Ja, det zebra, ja. Så dengang jeg var i zoologisk have, så så jeg engang zebra. Se, det er zebra. Zebra, se. Men skulle jeg ikke have en liv på steg? Det er ligesom i Madagaskar. Han holder jo jagt her i savannen. Det er derfor, der. Nå, okay. Det var i orden. Det var en fornøjelse. Det var det. Hej. Kan I se zebraen? Se, der er zebra på Arthur. Nu skal vi lige have noget pausemusik, og så er vi tilbage lidt med Lars. Det er ligesom ham der i Madagaskar, ham zebraen, hva'? Nej, fordi han zebra var meget fjollet snak. Han snakkede meget fjollet. Ja, det er rigtigt, det gjorde han. Og de kan jo ikke snakke i virkeligheden ligesom mennesker. Det er zebra. Så se derovre, der er en strus. Der er flere strusser derovre. Men jeg vil gerne have mit vindue ned til. Nej, det må du ikke, skat. Hvorfor? Det må man ikke her. Jeg vil gerne tage vinduet. Må man det? Det må du gerne her, skat. Fordi det er jo alle lande, man må det. Nej, men jo inde ved tigerne, så må man ikke. Nej, der må man ikke, Charlie. Hvem? Jeg ved det godt. Fordi jeg Det er en antilope. Men alle dyrene er nok ikke på min side. Nogle af dyrene er også bare på siden. Nej, vi har slet ikke rundt og se noget som helst. Ja, Vi boede bare på det der. fordi aberne kører man ikke ind i vores egen bil. Nå, gør man ikke? Nej, der skal man i sådan et eller andet, fordi de ødelægger jo bilerne. Nå. Det kunne godt være det der abe noget. Ja, det gjorde de. Da farfar var lille, så var han kørt herned og hen til aberne, og så ødelagde de hans bil. Nej, det er ikke rigtigt. Så det er rigtigt, hvad du siger, mor. Det er den lille kalv der, se. En lille bitte en. Ja. Nogle store horn, de har, de der, hva'? Ja. Altså alle de kald, som vi ser, altså, jeg skal sige noget. Snakker løs, gør du. Det var godt, I lige fik en lur, inden vi kom hertil, hva'? Ikke udviklet til at se dyrene. Jeg skulle jo sige noget. Hvad er det der overtaget? Er det en papegøje? Ja, det ligner en papegøje, gør det ikke? Jeg kan ikke se noget. Nej, det er en strus. Nej, det er en strus. Er det ikke? Jo. Men nu må jeg sige det, fordi du skulle lave mig noget andet, far. Se der, hvor den hakker. Jord. Se strussen, Arthur. Altså, den hakker for at få orm. Ja, det er nok rigtigt, den spiser orme her. Den kan løbe rigtig stærkt, sådan en strus. Ja.
Han kan løbe så stærkt, som man skal løbe i harpløb. Ja, det er abeskoven derovre. Skal vi komme derind, og så kan vi komme ind og se de piger fodre? Er det ikke det sjoveste? Jo. Det skal da lige klare lidt op. Ja. Ja. Så spiser vi, når vi ser de piger fodre. Skal vi ikke gøre det? Og jeg fik ikke engang min leverpostej med. Nu bliver de fået derovre. Nå, men så er det klart at se. Nej! Nej! Hvordan kan du se, de bliver fodret? Hvad vil du, Charlie? Vil du ind og se aberne, eller hvad? Aberne. Abe, ja, hvad? Så det ved du også, hvad det er. Ikke? Det er det, som Arthur er.